det skal nedholdt ligge. Nu er alle regler suspenderet. De får det glatte lag, de får masser af sag. De får en olver, der bliver destrueret. Du tror, at du kan slå os ud, men nu bliver der nogen på snoppen. Og vi vil bryde dig som en knude. Vi siger bare på morgen, og vi skriger grin. Vi siger bare på morgen, jeg vil mæsse dig og give dig til en hunger. Men jeg gav nogen dele til en trampolin. Og din mor hun var en blender, og din far han var en vaskemaskine. Vi siger bankrobot. Nu vil jeg klæse dig, og det gør rigtig nas. Og jeg vil spille der på byens skråplads. Du skal til badespillen, og du skal med det ned. Det løber koldt ned ad den ryg, og du kan lukke sveden. Nu får du stor smæk i din enorme sæk. Så siger det knæk, og du er helt væk. Nu bliver du onduleret, og du bliver rundt og beret. Vi siger det lige som det er, du bliver decimeret. Vi siger bankrobot, men jeg vil rive dig i tur. Sæt dig sammen til en fræser, der kan fjerne dine smaller på. For din søster var en grov lille mikroovn i børsten stål. Vi siger bankrobot. Du må gøre noget ved den portal. Fød! Vi vil prøve at lukke portalen. Nu vil jeg basse dig, og det gør rigtig plads. Og jeg vil smide dig på byens skråplads. Nu vil jeg basse dig, og det